Det er i dag den 10. april 2021, og i dag der skal 3 EA-lokomotiver fra DSB på en længere rejse. De sidste af DSB's EA-lokomotiver er nemlig blevet solgt til Bulmarket i Bulgarien, og 3 af dem de tager afsted i dag. Det drejer sig om EA 3007, 3010 og 3022, som her holder klar ved Centralværkstedet i København. Logoerne er blevet fjernet, og nu venter disse 3 maskiner på Hector Rail, som står for transporten til Padborg. EA 3020 er også solgt til Bulmarket i Bulgarien, men bliver lige hos DSB en måneds tid endnu. Den skal nemlig bruges til test af det nye kørestrømsanlæg mellem Ringsted og Næstved, ligesom da det skulle teste anlægget mellem Køge og Næstved i 2019. Men inden skulle der lige prøvekøres et par ture med EA 3020, som foregik den 10. marts og den 7. april mellem København og Korsør. Nå, tilbage til transporten den 10. april 2021, hvor Hector Rail nu er på vej ned til gården for at hente de 3 EA-lokomotiver. Så er EA-lokomotiverne koblet på, og Hector Rail kan nu sætte kursen mod Padborg. Firmaet Railadventure har fået til opgave at transportere EA-lokomotiverne videre sydpå. Og på vej op til Danmark havde de 3 nye Vectron-lokomotiver med til DSB. Så lige nu er der 16 styks EB-lokomotiver i Danmark. Der skal leveres 2 til 3 stykker Vectron-lokomotiver om måneden, så der er stadig mulighed for at se sådan en transport lidt endnu, indtil vi har modtaget alle 42 styks EB-lokomotiver. De 3 EB-lokomotiver bliver nu kørt ind til siden. Og i mellemtiden ankommer Hector Rail med de 3 EA-lokomotiver, som Railadventure overtager og kører videre ned over grænsen. så har 3007, 3010 og 3022 forladt Danmark for sidste gang. 3020 skal som sagt bruges til test af kørestrømmen mellem Ringsted og Næstved, og vil foregå om natten i slutningen af april måned. Så 3020 bliver sendt afsted til Bulgarien om cirka en måneds tid. Så tak fordi I så med. Husk at give et like og abonnere på kanalen, og se gerne flere af mine andre videoer her på Kennys Film.